Jeg sidder med 12 byer, og kan I prøve at beskrive jeres arbejdsfelt bare ganske kort? Vi arbejder med byplanlægning og med deltagelsesformer i forhold til, hvordan borgere og virksomheder og organisationer kan være med til at skabe byer. Ja. Og hvad gør I for sådan at inddrage kompleksitet eller udvide kompleksiteten i det, I laver? Altså vi forsøger jo med de processer, vi bliver inviteret ind til op, for ligesom at få flere perspektiver til at være med til at tale og definere, hvad det egentlig er på spil, for at undersøge, hvor er det egentlig, i hvilken retning man skal gå. Ja. Jeg er rigtig meget noget med det der med at træde skridt tilbage og få stillet et spørgsmål til spørgsmålet, eller sådan, hvad er det, vi har defineret som problemet, og er det den rigtige definition af det problem, der skal løses, eller skal vi virkelig prøve at gribe det an på en anden måde? Ja. Og hvad for en værdi tænker I, det bidrager til? Altså, hvordan er det så bedre end ikke at inddrage eller øge kompleksiteten? Altså på den ene side handler det jo om en kvalificering af det, der sker med en åbenhed for, at den kvalificering sker løbende. Ja. Og også et spørgsmål om måske få nuanceret og afdækket flere perspektiver af altså mere viden, der kan være med til at understøtte den retning, man skal gå. Ja. Vi vil jo gerne være med til at løse tingene på den bedst mulige måde. Ja. Og for at gøre det, så er kompleksitet bare noget, der er uomgængeligt. Ja. Og så det her, altså vel en eller anden erkendelse af, at det handler om, at vi skal kunne finde ud af, hvordan kan vi navigere i den der kompleksitet. Altså når vi har talt meget om det her med mindset, altså hvad er det for et mindset, der skal til for at operere i det, så er det måske et spørgsmål om også for os hele tiden at få mere viden om, hvad er det for nogle værktøjer, hvad er det for nogle redskaber, som gør, at man kan så acceptere, at det er komplekst, men stadigvæk navigere i det, i stedet for at mindske kompleksiteten nødvendigvis. Ja. Altså, så er det jo helt kort, hvis man skal sige, hvad det her kompleksitet giver i forhold til det, vi arbejder med. Så det er jo sådan, det skaber, tror vi, nogle bedre byer, det skaber engagement, og sådan, kvaliteten i byerne bliver bare højere.